Hej venner. Det er blevet anden søndag i advent. Vi har opgraderet nissesituationen. Vi har fået dagens hovedperson ind over også. Og nu handler det jo om top adventskalenderen. Så skal vi ikke bare se, hvad der gemmer sig bag låge nummer 2. Yes. Okay. Quentin Beaufort, eller Quentin, ikke, hvis man har lyst til det. Det er spændende, det her. Det er første gang, jeg skal smage det her. Vi har haft producenten nede i kælderen her et stykke tid, men jeg har ikke smagt hans champagne før, så det bliver spændende. Jeg har hørt ting. Han er rigtig, rigtig glad for fad. Vi befinder os nede i Côte d'Ivoire, i en by, der hedder Polici. Den har jeg ikke lige hørt om før, men en gang skal jo være den første. Og så det er jo Pinot Noir, vi har med at gøre her. Blanc de Noir, 100% Pinot, årgang 2017. Og det er altså en millésime, så altså en vintage champagne. Den har ligget 40 måneder på gæren. Og inden det, så har den ligget omtrent 10 måneder på små nye egetræsfade, 300 liters fade. Og altså, det er jo sådan med fade, at jo mindre fadene er, jo mere at træets overflade er i kontakt med vinen, og det vil sige, jo større indflydelse har den her fadlagring på vinen aromatisk. Så det bliver spændende. Det er en ekstra brudt 3 gram dosage per liter. Det er jeg jo glad for, så det er lige noget for mig. Til gengæld er jeg spændt på det der heftige fad, fordi jeg har hørt historier om, at det her det er en champagne, der deler vandene. Men også, at den skulle være sammenlignet med hvid bourgogne med bobler, og det er jeg også svært glad for. Så lad os se, hvad vi kan. Det her er en Judy, altså en enkeltmark champagne fra den mark, som hedder Saint-Firmin, eller Saint-Firmin, for dem, der ikke taler så meget fransk. Og altså huset er småt. Denne her årgang champagne er der lavet 2.458 flasker af, og de er hånddegorgeret. Det vil altså sige, at man har stået med sådan et degorgeringsjern hver eneste flaske, sådan her, bup, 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 derudaf. Det er, jeg tænker, at det er, hvad hedder sådan noget, seneskede hindbetændelse in the making, men det må om det. Den er degorgeret i marts, 24. marts 23. Så har jeg været agæren i en, ja, hvad er det efterhånden, en 8 måneders tid, eller sådan noget, 9 måneders tid. Og lad os se, hvad den kan. Prøv lige at se den her farve. Åh, den er intens. Der sker jo det, når vin bliver fadlagret. Hvidvin bliver fadlagret, så bliver det mørkere i farven. Og altså nu er det jo godt nok Pinot Noir, så det er jo blå druer, den er lavet på. Men det her, det er ikke en Pinot Noir-farvet champagne. Det her, det er en fadlagret farvet champagne, hvis man kan sige det på den måde. Ikke? Det er jo, den er jo intenst gul. Den er jo ikke sådan ferskenfarvet eller rød. Den er bare sådan intenst gylden. Det er rigtig vildt. Fine, fine små bobler, der står op inde i midten her. Nå. Lad os dufte. Okay. Wow. Hold da, okay. Altså, hvis ikke der var nogen, der havde fortalt mig, der var fad på den her, så skal jeg da love dig for, at det havde jeg godt kunne regne ud af mig selv. Der er bare smæk på her. Er du sindssygt, mand? Det er bare, altså, og det er krydret, det er ristet, det er sådan, altså det er nelliker og sådan noget brændt egetræ. Jeg har jo, der er ikke mange, der ved det, men jeg har faktisk en del af en møbelsnækkeruddannelse. Og når man står og arbejder med egetræ til møbler, og man borer i det, især hvis man bruger sådan nogle propbor, som har sådan lidt svært ved at borer sig ned igennem træet, så dufter det der træ. Det kan også være, hvis man bare skærer i det med en sav. Så dufter det på sådan en særlig måde af egetræ. Og det kan simpelthen dufte i det her glas. Altså det dufter af egetræ, af varmt egetræ. Det er helt vildt. Så har jeg igen sådan nogle, jeg har sådan nogle varme bagekrydderier. Sådan noget kardemomme og noget kanel og noget muskatnød, faktisk. Så har jeg noget, der er sådan lidt grønt også. Hvad skal vi kalde det?
Det er både sådan grønt, og det er også lidt saftigt. Det er meget mærkeligt at sige. Det er sådan noget, jeg havde næsten lyst til at sige koriander, men det er ikke koriander. Måske det basilikum, thai-basilikum eller sådan noget. Ja, det er sgu nok ikke helt dumt. Thai-basilikum. Derudover så har jeg så nogle dåsefærskner. Det er decideret det der henkogte færskner. Og så de der amarena kirsebær, dem man kommer, altså dem der fra det hvide porcelænsglas, apropos jul, ikke? Det hvide porcelænsglas med de blå krummelure på der, ikke? Som er sådan meget likøragtige. Så man kommer på risalamangen. Alright. Jeg smager på det. Det, der slår mig allerførst, nu skal jeg lige græde lidt først, fordi der er så meget syre. Det første, der slår mig med den her champagne, det er mundfylden. Den er virkelig fyldig. Den fylder bare sådan hele mundhulen ud med smag og med altså den her mus, som er meget sådan blød, men virkelig fylder noget i munden. Og så den der totalt krydrede natur. Det er virkelig ikke domineret af frugt, det her. Det er totalt, selvom det er nede fra Côte d'Ivoire. Hvor ofte så er det frugtige champagne, man får. Den her har fået så meget fad, at den faktisk, det er ikke frugten, der dominerer, det er det der krydrede aspekt af vinen. Heldigvis, fordi den er fra Côte d'Ivoire, så kan den bære det. Altså, der er nok koncentration på frugten til, at den ikke stikker af i en mærkelig retning. Men man skal være til det fade, og jeg vil helt klart sige, det her er en med champagne. Fik jeg øvrigt nævnt. Ristede nødder. Der er virkelig meget ristede hasselnødder på det her også. Og her, altså, der må man gerne, altså hvid skinstegt fisk, noget med noget stegeskorpe på, kylling, der har været i ovnen også med skindet på, med det der sprøde skind og sådan noget. Det kan sagtens tåle, vagtler ville være nice til det her også, med noget svampesauce, svampeflødesauce, med nogle ristede hasselnødder til, med noget jordskokkepuré ville være lækkert. Altså, de der lidt tungere, federe retter ville den sagtens kunne tåle, fordi der er så meget smæk på. Helt klart en champagne, som ikke skal serveres for kold. Helt klart en champagne, som skal op i nogle store glas. Fordi der er altså power på. Behandle det her som, netop som en stor hvid bourgogne. Jeg synes ikke, det er den smager af hvid bourgogne. Den er lidt mere krydret, faktisk, vil jeg sige, end hvid bourgogne typisk er. Men den har samme fylde, og den skal behandles lige sådan, fordi det er en vin, først og fremmest. Det er meget vinøst, det her udtryk. Det er meget spændende at høre, hvad I synes om det her. Jeg kan godt forestille mig, at den deler vandene, men endelig sæt den til noget mad, så er det altså et fabelagtigt glas. Skål, og rigtig glædelig anden søndag i advent.